klar på at købe noget Sweet Bonanza. Ja, for satan da. Er det bare noget bonusant? Ja, det tænker jeg da. Ja. Køber bare 30 af gangen. Ja. Okay, Oj. Tumble. En scene. Oj! Okay. Okay, varmt nok tumble. Ja, fin start. Ja, ja. Ser ikke så godt ud lige nu. Uh, Og kun lige en god start. Okay, tilbage. Oj. Nej. Fuck, nej. Fuck, man. Oh my god. Ja, okay. Insane edge, det der. Jamen virkelig. Okay, Tumble. Ej. Ja. Oj, Great. og så lige... Nå. Nej. Oj. Nice. Okay. Okay, nice. Ja, okay, damn. Vild Tumble. Sindssygt tumble, det der. Oj. Ja, det var sgu Okay, varmt nok. Ja. Ja, oj. Okay. Varmt. Nå. Det gør det ikke. Okay. De edger seriøst lidt med de Jamen, lyde der, når du dropper virkelig. scatters. Jamen, Sindssygt seriøst. der. Jamen, det er virkelig irriterende. Nej! Nå, må vi lige... Er der bare 30 mere? Ja, tænker jeg da. Det er faktisk crazy, vi har brugt sådan 2 kroner på de der 30 spins. Ja, det kører ret langt Det på er pengene. sindssygt sygt. Ja, nogle af de tumbles der, de er fandme Ja. gode. Jamen, virkelig. Nej! Ui, man. Fuck. Ej, jeg hører bare så meget, den larmer bare, så jeg tænker, ja, Ja, nej, ja, man tror lidt alligevel. ikke, ja. Ja. Fuck, man. Ej, hvad er det træls. Ja. Okay, Tumble videre, tak. Ja. Kom lige Ja. med den nu. 2 scatters. Kom nu. Kom nu, bananerne, så vi lige kan komme videre. Ja, tak. Ja. Ej, Ui. hvis jeg står... Ui. Nej, Oh my god, ja tak, ja Kom nu. tak. Yes, man. Kom nu, nu er det her, vi lige skal... Fuck, det er vigtigt, man. Nu skal vi lige vende det tilbage. Ej, okay. Hvor? Skal lige hit. Nej! Okay, vild nu. multiplier. Okay, mere. Kom nu. Tumble nu gerne. Multiplier. Okay, Ej, lort. sygt ass, man. Ej, hit lige. Den dead spinner Ikke over det den her. Okay, mere. Kom nu. Ja, okay. Jeg bliver ved. Tumble nu. Nej. Ej. For helvede, Hvorfor er det mand. ass, man? Svæver, hvis en deadspinner det sidste, ikke? Okay. Nå, okay. Ej, det er simpelthen ikke nok, det der. Det er det virkelig ikke. Ui, tæt på retrick ellers. Okay, de er blå. Hvad er det for noget lort? Fuck, hvor er det ass. Nu skal vi lige have en retrick, ellers er det fucking doomed. Kom nu, multiplier. Ah, Ah, fuck, hvor er det ass. hvad fuck var det?
Hvad, det er næsten det er det er dårligt, dårligt mand. held, det der. Skal vi køre en anden Ej, det er en? det. Ej, det er lige før, ja. Skal vi gøre det? Ja. Hvad kører man så? Er det Gates, eller hvad? Jeg tænker da. Er du klar til at vinde nogle penge Yes. på Gates? Selvfølgelig. Det bliver sygt easy, det her. Ja, men Gates OP. Også med den her, jeg fandt, nogle gange så spawner han bare en random multiplier, mens du bare spinner her. Det er sket. Så. Ja. Eller om det var på 1000, det kan jeg sgu ikke lige huske. Hmm. Nej! Ui! Fuck, hvor er det noget, mand. Ui! Vi kommer ikke til at vinde. Er du klar til bare at køre det sidste for en? Ja, jeg kører fuld, ja. Det virker sygt godt ved mig på et tidspunkt. Er du klar? Skatter. Ja, jeg gør det. Ja. Nå, okay. Nej. Okay. Ej, det er jo lidt. Ja, men det var ikke så godt.